Vinteren 1945. 100.000 af civile tyskere er søgt ud på vejene i det østlige Tyskland, på flugt fra den røde hær og de rædsler og krigsforbrydelser, der fulgte i kølvandet på russernes fremmarch. Den 26. januar 1945 blev den sidste landforbindelse mellem Østpreussen og Vesten afskåret. Østersøen og havnebyer som Danzig var nu den eneste flugtvej. For over en kvart million tyske flygtninge endte flugten fra det tredje riges ruiner i Danmark. Bag lejrenes pigtråd kunne de drømme om genforeningen med hjemstavnen. For mange blev det kun en drøm. Da den sidste tyske flygtning forlod Danmark i 1949, var Pommern, Øst- og Vestpreussen for længst tabt på den forkerte side af jerntæppet. Og mange vendte skuffet tilbage til helt andre dele af det nye Tyskland. Her på museet Flugt ved Oksbøl fylder de tyske krigsflygtninges historie en del af en større fortælling om flygtningens historie i Danmark. Jamen, vi sidder nu i biografen på det nye museum Flugt i Oksbøl. Og de bygninger her, det er jo en del af den gamle Oksbøllejr. Og det er så her, vi så, kan man sige, fortæller historien om Oksbøllejren. Og så har vi så også, kan man sige, taget begrebet flugt som et universelt begreb, og så prøvet at kigge på de, kan man sige, flygtninge, vi har haft i Danmark gennem de sidste 70-75 år siden 2. verdenskrig. Museumsinspektør John Jensen har skrevet bogen Tyskere på flugt. En del af den historie handler om den største lejr, Oksbøllejren. Det er svært at forestille sig, men da den var størst, husede Oksbøllejren ca. 35.000 mennesker. Lejren var dermed i realiteten Danmarks femte største by, lige så stor som Esbjerg. I dag er det mest synlige tegn på lejrens eksistens kirkegården her, hvor næsten 1.700 civile tyskere ligger begravet. De udgør dog blot en lille del af de over 25.000 tyske krigsgrave fra 2. verdenskrig. Over 200.000 krigsmærkede tyskere blev sat i land i danske havne. Det var ikke Danmark og danskerne, der i et anfald af barmhjertighed besluttede at huse en kvart million mennesker, primært børn, kvinder og ældre mænd, fra det land, der havde besat Danmark. Faktisk havde den danske regering intet at sige, da de første ankom i vinteren 1945. Man bliver ikke rigtig spurgt. Altså i første omgang så går Best til Niels Svenningsen og fortæller ham, at der vil komme flygtninge til landet, og der vil komme sårede soldater. Og det er man ikke vild med. Men der er det sådan, at det er besættelsesmagten, der bestemmer. Så det vil sige, at det har man ikke noget at gøre med. Så man kan sige, beslaglægger fra tysk side den ene københavnske skole efter den anden. Og da man så får talt op sådan løsligt der i maj 45, så når man tal på omkring de 90.000. Og næsten alle københavnske skoler er taget ud af brug. Og så er det så, at befrielsen kommer. Og så begynder man sådan at tænke over, hvad gør vi med de her? Og jeg tror virkelig i starten, at man havde forestillet sig, at flygtningene skulle marchere efter soldaterne. Men der bliver man så klogere. Og det gør så, at man så sidder lidt med en varm kartoffel, de danske myndigheder. Hvem skal egentlig tage sig af det her problem, ikke? Og der når man hen til september, efter man har prøvet forskellige løsninger, som ikke duer, så danner man det, man kalder flygtningeadministrationen, og det er dem, der så får til opgave at løse det her problem. Og det gør de så. Flygtningeadministrationen stod for udbygningen af den ene barakbyg efter den anden. Alle indhegnede pigtråd og med bevæbnede vagter. Som administrationens leder, socialdemokraten Johannes Kjærbøl, sagde i en tale i 1945, så var de tyske flygtninge kommet hertil mod danskernes vilje, og man kunne ikke forvente, at danskerne skulle nære venlige følelser for dem. I dag ville man nok sige, at de var på tålt ophold. Og flygtninge på tålt ophold plejer ikke at være de mest populære naboer. Slet ikke, når det drejer sig om 35.000. Så hvordan reagerede indbyggerne i Oksbøl, en landsby med under 1.000 sjæle? Og det er et af de gode spørgsmål, fordi de i virkeligheden så vidste de ikke ret meget om det. Det her det er jo en statslig ø, kan man sige. Det er staten, der går ind og danner den her lejr. Og lokalsamfundet har meget lidt med det at gøre. Dem, der kommer her, det er nogen, som måske leverer fødevarer hertil. Det kunne være kartofler, det kunne være andre ting, som gør, at de kommer i lejren. Men ellers, den almindelige befolkning, der var jo hegn rundt om lejren, så de har meget lidt med det at gøre. Så når man spørger i dag, hvad ved du om Oksbøllejren, fordi vedkommende må have alderen til at vide det, så er det egentlig begrænset, hvor meget man egentlig ved, fordi man måtte ikke komme her. Der måtte ikke være, kan man sige, omgang mellem danskere og tyskere, altså det, man kalder fraternisering. Det gjaldt for Danmark først og fremmest at isolere alle flygtningene i deres forlægninger. Når man havde dem samlet, var der mulighed for, at de kunne sendes hjem til Tyskland omgående. Det var afgørende for de danske myndigheder, at de tyske flygtninge ikke pludselig sivede ud i befolkningen.
et stort tysk mindretal i Danmark, var det sidste, man ønskede. Og tyskerne, ja, de var for langt største partens vedkommende bare interesseret i at komme hjem, så snart forholdene tillod det. Flugtforsøg var der få af. Alligevel kan man undre sig over, at et efter nutidens målestok ekstremt lille administrativt apparat på 27 mennesker kunne holde styr på de tusindvis af indespærrede tyskere. Jamen, det kunne lade sig gøre at administrere alle de her mange mennesker, fordi man havde et uforligneligt samarbejde med dem. Det var man simpelthen nødt til at have. Lejrlederen, den danske lejrleder, han var nødt til at have tæt kontakt til dem inde i lejren. Og de var så organiseret, og det forsøgte man på at gøre demokratisk. Altså, hvor man simpelthen valgte folk til det, der svarer til et byråd, mere eller mindre. Så man havde en borgmester i spidsen herinde. Og borgmesteren og byrådet var så dem, der kan sige, havde dialog med den danske administration. Det, den danske administration primært skulle tage sig af, det var selvfølgelig at sørge for, at der kom fødevare hver eneste dag. Men hvis der så var ønsker, og det var der jo selvfølgelig, når der bor så mange mennesker derinde, så var man nødt til at henvende sig til, fordi den danske lejrchef og hans administration på de der 27 mennesker, kunne jo ikke sidde og høre på hver enkelt flygtning. Så flygtningen var nødt til at henvende sig på demokratisk vis til de instanser, som man havde fået etableret ind i lejren. Og de kunne så gå videre og så sige, hov, vi har et problem her, og vi har et problem her, det må I få kigget på. Man drøftede alle spørgsmål vedrørende lejrens daglige liv. Bestemmelser blev vedtaget ved simpelt stemmeflertal. I det hele taget blev demokratisk genopdragelse en meget central værdi i den danske indsats over for de tyske flygtninge. De tyske børn, der havde gået i tysk skole under Hitler-regimet, var blevet indoktrineret i den nazistiske ideologi. Så det var ikke nogen lille opgave, de danske myndigheder kastede sig ud i fra oktober 1945, da lejren indførte et antinazistisk undervisningsprogram. De nazistiske skolebøger kunne jo indeholde, hvis det var en regnebog, så kunne de jo sidde og regne på, hvornår at Tyskland skulle være færdig med at afbetale den uretfærdige Versailles-fred eller et eller andet. Og der kan man sige, at det man gør med de tekstsamlinger, man laver herude blandt andet, det er, at man så griber tilbage til, kan man sige, det der var før nazismen, altså den gode litterære tradition, der var i Tyskland, og så bruger den, altså finder tekster frem. Det ville svare til, at vi fik H.C. Andersen tekster og den slags, og blev præsenteret for dem. Fordi man sagde, at de er ikke nazistisk befængte. Så dem kan vi godt bruge. Og så sad de jo så og læste de der tekster i stor stil. Og det man også gør, det er, at man henvender sig til Schweiz, som jo talte tysk, men ikke havde været nazificeret. Og der fik man, eller købte man, skolebøger nede. Så der kom også et læster til, fordi ellers så stod man jo på bar bund. Man skulle til at fremstille det hele på et andet sprog. Det kneb voldsomt med at skaffe lærere til skolerne. Lærerne var i alt overvejende grad tyskere, der allerede var uddannet lærere, og som flygtningeadministrationens politiafdeling havde forsøgt at screene for de værste nazistiske overbevisninger. Andre lærerkræfter blev rekrutteret blandt for eksempel yngre kvinder i lejren, der havde evnerne og lysten. Udgangspunktet for en effektiv afnazificering og dannelsen af tillidsfulde demokratiske samfundsborgere var ikke de bedste. Men John Jensen mener, at myndighederne var opgaven meget bevidst. Altså, jeg synes, at nogle af de ting, man sådan kan finde, hvor de snakker om det her, synes jeg er ret skarpt, fordi de sådan snakker meget om, vi må ikke propagandere demokrati. Lærerne skal via deres lærergerning vise demokrati. Vise dem, hvad er demokrati for noget? Fordi det er den måde, man kan overbevise folk om, at det dur. Ikke ved at bare sidde og prædike og så gøre noget helt andet. Så det er den danske skoletradition, der skal, som tyske lærere skal bruge på tyske børn? Det er det, og det er endda en moderne dansk. Altså, de er et skridt foran herude med nogle af de pædagogiske idéer. Hvordan udførelsen så altid var, det skal jeg ikke kunne sige, men nogle af de pædagogiske idéer, de er i hvert fald flere skridt foran situationen i den stortægte. Man får ligesom et område her, hvor man kan sige, at man får næsten et forsøg, man kan lave bag pigtråden, og så finde ud af, den her pædagogik, duer den til noget? Og det bliver sådan noget, altså det er meget moderne, det er sådan noget med, at læreren får at vide, at læreren skal være en ven. Læreren må ikke være en ufejlbarlig autoritet, som børnene skal være bange for, fordi han er lærer, men fordi at han har en personlig integritet i stedet for, og fordi at læreren skal være en, man kan kunne tale med. Og det er en meget anderledes tankegang, end den, man var opdraget til i Tyskland, og egentlig også i forhold til den danske tradition. Ved vi så, om det virkede? Det er så sværere. Altså, man kan sige, Vesttyskland blev demokratisk. Er det så Danmarks skyld, fordi man har importeret eller eksporteret en masse demokratisk sindede flygtninge fra Danmark? Det er nok desværre ikke sådan helt, det er. Men når det så er sagt,
Så kan man sige, så trak man på den samme hammel i Danmark, ikke? Altså, at man medvirkede til den proces, som jo egentlig også bliver sikkerhedspolitisk, fordi man siger, den nabo, vi gerne vil have mod syd, den skal være demokratisk. Det skal være en, vi skal snakke med. Vi vil ikke have en nabo mod syd, som kan finde på at overfalde os en gang til. Og utålmodigt ventede på den dag, hvor et stempel på et papir betød fri passage gennem pigtråden og adgang til et tog, der kørte til Tyskland. Da de sidste tyske krigsflygtninge forlod Danmark i 1949, havde indsatsen kostet statskassen ca. 500 millioner kroner, eller over 10 milliarder nutidskroner. Danmark havde løst en opgave, man ikke ønskede, for en gruppe mennesker mange betragtede som fjender. Forløbet var langt fra perfekt. Det er for eksempel velkendt, at spædbørnsdødeligheden i lejrene var temmelig høj. Tilbage står dog historien om en gruppe danskere, der uden så meget jammer, løftede en pioneropgave for den vestlige alliance i en svær tid. En krigsindsats i efterkrigstiden.